Når man tænker på Prag, så tænker man helt automatisk på broen, Karlsbroen, som er forbindelsesled i gamle dage mellem slottet, der ligger på den side der, og den gamle bydel i Prag, som ligger derovre. Broen er bygget i 1357. Vi står nu på den gamle bydel, hvor man følger broen over til østsiden, hvor man har slotsdelen, og på toppen har vi tv-tårnet. Hernede har vi nogle restauranter, vi har bådture lige hernede, som man kan vælge at tage på, og så har man ellers det der Europas største slot, der ligger derovre. Så skal vi til det vigtigste på morgenturen. Turen, hvor der ikke er så mange mennesker. Vi skal op i området, deroppe skovområdet, parkområdet, der hedder Letna. Deroppe ligger der en biergarten. Biergarten, der har den mest fantastiske udsigt over hele Prag. Vil man have en øl på udsigtsposten op ved biergarten i området med Letna, så må man arbejde for det. Ja, så nåede vi herop. Op ad alle trapperne. Det er det hele værd. Det her er en restaurant, hvor folk i hele sommerperioden møder ind for at nyde det gode eller tjekkiske øl med en fantastisk udsigt, som man tager ud over byen. Vi går ind og så ser, om vi kan finde en plads. Det tror jeg nok, vi kan i dag. Og prøv lige at bemærke, der sidder ikke en ærlig sjæl. Og det gør de ikke, fordi at her i november er det lukket. Men vi går ind, og så tager vi udsigten. Det her er så her, hvor vi kommer til at sidde med en god øl til september 2024. Bemærk lige ud over mig, når man har siddet her og fået en fantastisk, tjekkisk lagerøl, om den er mørk eller den er lys, det er fuldstændig ligegyldigt, så er det det derude, der venter dig. Det der er en dør til fantastisk godt øl på de fantastiske bar. Lad os komme ned og nyde det. For I skal have et fikspunkt, så I kan huske, hvad det er, eller nemmere at komme til, så har vi Industriministeriet liggende lige nøjagtigt her. Og hvis Carsten han drejer højre rundt, så har vi stadig biergarten liggende helt oppe på toppen. Så den er lige til at finde, venner. Sæt i gang! Er man i Prag, jamen så er øl og selvfølgelig noget, der hedder Bierspar her, er jo en af de her ting, man kan gå ind og prøve. Det er jo sådan, at man kommer til at sidde 2 mand i en badekar. Der er en ølhane lige ved siden af, så man tapper diverse øl, og for cirka en halv times tid, der koster det 1000 kroner for cirka 2 personer. Og som sagt, det er et must i Prag, at man lige er inde og sidde og få skyllet sin krop. Trine og sidste øl på flyvesten til at vi er kommet op på toppen. Vi klarer det.
Gør det gæld. Det vi gør. Så er vi nået til den gyldne elefant. Den gyldne elefant som en del af vores zoo. Vi går ind til den. Kom frisk. Ganske kort her. Vi er nu nået til den røde hjort. Cerveni Jelen. Og vi fortsætter ind her, så vi kan få en kold øl herinde. Og det er jo til at se, hvad det er, vi går ind mod her. Altså, det er jo den røde hjort, vi er ved at finde. Ja, drenge. Masser af pilsner nede i byen. Det kan man godt blive træt af. Hvis man går op på bjerget, helt op til slottet, forbi slottet, helt ud for enden til med det kloster, og så prøver deres bryggeri herude, så har de både masser af andre øltyper end bare det. De har jo en Hazy IPA, og de har en Pale Ale. De kører Amber Lager, og de kører almindelig lager, og Dark Lager, og så kører de også bobøl. Så hvis I bliver trætte af det der pilsner, så kom endelig op på klosteret. Jeg har en fantastisk øl heroppe. Skål!